Simba-prisen for en ny pris til her for dig, Tjax. Årets jabber. Okay, Tjax, skal vi lige prøve at lave et Simba-prisen estimat her? Skal vi starte fra bunden af? Årets. Okay, årets virale hit. Hvad tror vi, der vinder årets virale hit? Jeg vil enten sige Brolliver-mands tur til, til Sahara, eller så ham der pissegod mad. Fordi Kasper Drømmand blev også nomineret, ikke for sådan for én video, men mere du ved, for sådan en række serieprojekt, ikke? Det gik bare ikke rigtig viralt noget af det. Jo, fordi alle, sådan, alle ved, hvad det er, men der er ikke det sted. Altså, jeg har det sådan lidt årets virale hit. Det skal jo være én ting, hvis det giver mening. Du ved, sådan et eller andet stykke, som alle bare har snakket om. Det er mening. Det er Drake Lee. Jeg er enig med Kasper, ikke med mælk, er true. Altså, det skal så være dansk, ikke? Hvad er der sådan af noget, der bare sådan har gået sådan fuldstændig absurd viralt? Er der et eller andet dansk et eller andet? Jo, så skulle det næsten være det der, det er for mærke. Nej, hvad fanden er Fromojo? Han har lavet den der, hvor han dabber Lucas op i den der lærerhal, der bare har fået fucking mange visninger, for eksempel. Men så alligevel, den her, det er jo ikke sådan et viralt dansk hit. Det er jo ikke noget, som alle de steder snakker om i den forstand. Giver det mening? Jeg føler i hvert fald, at den er fucking random. Det er også i Brothers ting. Den er der sådan mange forskellige generationer, der snakker. Men jeg tror også, der er mange ældre, der har fulgt med i det. Hvor det ikke bare er fucking børn, fordi det er børn, der er på TikTok og ser sådan nogle ting. Hvor du ved, det er også blevet populært på Instagram Reels og sådan noget der. Okay. Årets sjoveste creator. Hvem vinder den? Årets sjoveste creator. Jeg tror også, de der, de formærkelige og From & Joe-drengene, de har en god chance for den. I hvert fald ikke Japstyle. Hvem vinder årets sjoveste creator, chat? Kom med nogle bud. I må have nogle bud, chat. Jeg ved godt, I tænker, okay, Jax, du er fandme sjov. Jeg kan ikke lige tænke på andre. Morten Mønster, han vandt ikke sidste år. From & Joe, jeg ved ikke. Han laver ikke de sidder sådan humoristisk indhold hele tiden. Det er bare mere sådan noget lifestyle, og jeg tror, det er for mærkeligt. Det er jo de, at det bare sådan altså satireagtigt noget, ikke? Sønder han prøver ikke på at være sjov, jo. Så det tænker jeg ikke. Jeg tror ikke selv, at han sådan vil vinde den. Jeg tror ikke, det han går mest op i at være sjov. Det giver mening. Altså, Loki fortjente, at Mathias vandt sidste år. Jeg synes bare, det var sådan et TikTok brain rot, men ja, det er fair. Årets food creator. Ham, der er pissegod mad. Ham synes jeg også, han fortjener den. Lasse Lund Larsen. Okay, der fik jeg mig. Jakob Jørgensholm også. Indeed. Jeg var faktisk også i Jakob Jørgensholm. Det er i hvert fald en blanding af gennemført samt food creator. Lige umiddelbart. Parent influencer. Ingen idé. Fandt det for en pris? Jeg ved det ikke. Årets iværksætter. Robin Samsa Shoppen. Hvem kunne vinde den? Dingo og Streetbill. Dagens pengetips. Man skal også tage ud fra det seneste år, hvem der sådan har formået sådan at rykke og gøre mest. Vininvestoren. Ja. Yeah. I mean, når det kommer til content, hvilket Simba-prisen jo også er, synes jeg, så har de jo også leveret fuck meget content det sidste år, Vininvestoren. Så det giver faktisk god nok mening, vil jeg sige. Øhaus, man, og Munk. Jamen, er det ikke bare et tøjmærke? Jeg vil sige, der skal lidt mere til end bare, altså ligesom mit antiks, det er jo heller ikke sådan, altså det er værd til års iværksætteri. Det skal være et andet, hvor det sådan er all around. Sneakers store, synes jeg også er et godt bud. De har også åbnet en butik i Aarhus i år. De har også det der Palæ-mærke har de også skudt af sted og sådan noget. De leverer så bare ikke, altså jo, de er selvfølgelig på TikTok og Instagram og sådan noget der, men det er nok også fordi jeg vægter YouTube højt. Ja, det tror jeg ikke det er dumme bud. Og jeg tror at IQ han sagde noget med, at han ikke gad at nominere First Grade igen, fordi han fik for mange 30 kommentarer sidste år, men det var sådan lidt rigtigt, at de var blevet nomineret. Årets beauty creator, ingen anelse. Årets gennemførte indhold. Det er faktisk ikke være helt skørt at nominere Sønder i den her, synes jeg. Selvom man ikke lige skulle tænke over det. Brolliver. Rasmus Brohave. Jeg synes ikke rigtig, Brohave, han har leveret sådan vildt meget gennemført indhold det sidste år. Brolliver, det er gennemført. Ja. Yeah. Med selve cykelturen, men så alt sådan før efter det-agtigt. Du ved, altså, men med Søndergaard, der han uploader hver uge, cirka. Så vidt jeg ved. Consistent hver uge. Der er vist noget med lyden nogle gange, har jeg hørt. Men ellers så er det jo højkvalitetsvideoer uge efter uge. Gennemført. Du ved, der er styr på det, ikke? Det føler mig. Det vil jeg jo mene, at definitionen er gennemført. Altså også, jeg også, hvis man bare tænker, en ting er YouTube, men en ting er også bare tænker streamer sådan noget der. Brohave, han har også haft travlt med det der Askepot noget der, tror jeg, i år. Der var faktisk ikke sige, at Sønder er faktisk ikke nogen dum konkurrent til den her. Jeg tror ikke, folk de tænker over, at det kunne være årets gennemført indhold, men jeg tror ikke, den vil være dum overhovedet. Og haft kunstner med på stream og så videre. Jamen det er det. Også fordi du ved sådan, man det der med, at man er på mange forskellige platformer, så ligesom laver noget unikt og nice på dem alle sammen. Ja, det er jo gennemført, men det er jo fordi, det er allerede gennemført før, når de fleste videoer er true stjålet, hvis det giver mening. Ja, videoideen og koncepterne er jo true stjålet. Det kan man godt sige. Men det er gennemført. Det er lavet hver gang. Der er koncept hver gang. Der er god optagelse. Der er planlægning og alt sådan noget der. Altså, i forhold til hvor mange mennesker der er med til at lave det, og hvor ofte der bliver uploadet. I skal tænke på chat. Mange YouTubere i dag jo, de uploader jo kun max en gang om ugen, hvis det sådan er vlogging og så videre baseret indhold. Søndergaard, han laver en video om ugen også, men han streamer også ved siden af. Og det kan jeg jo som streamer og YouTuber, og du ved, en der også har lavet alle platforme i mange, mange år, jo godt respektere, fordi streaming er et helt andet game, og det har jeg også hørt fra folk. Jeg snakker faktisk med Drøjer forleden. Han sagde, du ved, han har jo, fordi han har også startet på Twitch, og den er i gang med et par måneder nu. Han har jo fucking fundet ud af,
hvor hardcore det egentlig er. Fordi du kan ikke blive en stor streamer på 1-2 år, for eksempel, eller et halvt år, eller bare på måneder. Du kan ikke bare gå fra en platform til Twitch. Det kan man ikke. Fordi du skal opbygge en følgerskare på Twitch på en helt anden måde, end du skal på de andre medier. Fordi jo, så folk, de bruger Instagram alligevel. Hvis du skal folk fra YouTube til Instagram, det kan du sagtens fra TikTok til Instagram og så videre. Du kan sagtens skyde folk frem og tilbage der. Men Twitch er noget helt andet. Årets brug af stemme. Den er sådan lidt svær, fordi sidste år, så synes jeg, der var sådan... jeg var nomineret den her sidste år, men der stod ikke for hvad. Og det er sådan lidt... Man siger jo fuck meget lort i løbet af et år jo. Så hvad er det helt præcis, den der brug af stemme? Det er jo nok for et eller andet budskab, man har haft. Ja, Sabaton og sådan der. Altså, jeg vil det heller ikke sige nej til, og så få en nominering i den der. Og jeg synes, hvis der er noget, jeg skulle nominere sig for det sidste års tid, så har det nok været den der charity stream, som jeg så igen lavede der mellem jul og nytår. Hvem har sådan ellers sådan rykket noget stort et eller andet i forhold til brug af stemme? Det var det der visløbgruppen, der vandt sidste år, tror jeg. Ja, årets brug af stemme, det ved jeg sgu ikke helt, den er meget svær. Årets gamer. Okay, hvem tænker vi vinder den? Enten så skulle det være en af de der børne-youtubers. Jamen, Sønder vil jeg så alligevel ikke sige, fordi Sønder er jo ikke en 100% dedikeret gamer jo. Altså, han er all-around content creator, vil jeg kalde det jo. Nu snakker jeg med en, du ved, der bare fucking gaming, hvis det giver mening. Kom Keen vil jo for eksempel være et godt eksempel på en, der i hvert fald bare fortjener at blive nomineret. Også Sværsinger for den sags skyld. Keen føler jeg også spiller meget. Jamen chat, nu skal I lige lade være med at være fuldstændig farvet af Twitch. Nu skal I tænke generelt set. Fordi altså, hvis der er også en YouTuber, der kun spiller Roblox for eksempel, det vil jeg jo heller ikke kalde sådan gaming-YouTube i den forstand, fordi så er det sådan et spil, ikke? Shadys og Udix er nok også godt bud, ja. Simpelthen sådan ikke kendt til folk under 18 eller under 16. Jeg ved ikke, det er jo sådan generelt bare sådan en branche-nomineringsting. Men jeg tror, at Comkeen, hvis man skulle være helt fair, så tror jeg heller ikke, at Comkeen vil være dumt bud her. Fordi en ting er, at man sidder og gamer, en anden ting er også, at man ligesom laver noget storytelling ud af det, og sådan noget som Comkeen og... ja, du ved, altså formået at formidle content. Men jeg synes heller ikke, Søndergaard, han er ideelt til årets gamer. Der er mange andre priser. Årets gennemført indhold og årets YouTuber vil jeg langt hellere smide ham på. Stikker mening. Okay. Årets upcoming creator. Ikke så, hvor man samtidig årets gamer. Jeg vil sige, Nomi og Loke vil jeg ikke kalde upcoming, fordi de har været i gang i mange år, så vidt jeg ved. Broliver vil jeg mere kalde upcoming. Broliver, han har jo kun været i gang i halvanden år eller sådan noget, tror jeg. Hvis ikke kortere. Jeg tror faktisk, det er kortere, han blev student sidste år, tror jeg. Jeg tror faktisk, han har været i gang kun sådan et års tid. Det er det, der er helt crazy. Nomi har ikke været i gang i så længe. Nej, Nomi har du nok ret i, men jeg så faktisk, jeg, det er åbenbart, prøv at se her. Jack Style. Roskilde. Det faldt jeg tilfældigvis over det her. Jeg har siddet og reageret på hans Roskilde-vlog. Det har nok været sidste år eller sådan noget. Fucking random. Ja, det er, hvis du har lagt mærke til, dengang Chile Banco modtog en pris, det betyder jo ikke noget i princippet. Nej, sådan noget prisuddeling er de fucking ligegyldige i Turin. Altså, det eneste sådan noget prisuddeling her, det er godt for, det er at sætte et ligesom noget autenticitet på branchen. Det er godt for branchen, men sådan, det er Turin fucking ligegyldigt. Altså, ved I, hvor meget bedre mit liv er blevet, efter jeg modtog den pris der? Absolut ingenting. Så altså, det er rart nok at få anerkendelsen, men jeg har ikke brug for, lad mig sige det sådan her, i hvert fald, hvis jeg skulle vælge mellem en aften med anerkendelse for hele branchen, kontra generelt bare den daglige anerkendelse, man får, når man laver content, og man får folk ind på streamen og sådan noget der, at man har det sjovt i sin daglige ting. Også upcoming creator, det vil næsten være rimelig fucking rig, hvis det ikke var Mr. Broliver. Det er unreal, hvor meget han er altså vokset på et år, ikke? Kan vi følge kategorier årets editor, årets formel designer, årets videograf, årets fellow? Igen, det er fine nok kategorier, fordi man synes nok, de skal bruge en anerkendelse, dem der sidder og redigerer videoer osv., fordi det er ligesom en stor del af alt det her YouTube noget her. Men det er jo ikke nogen folk kender-agtigt, så det skulle jo være sådan, fordi at en fagforening eller en organisation, du ved, skulle lave sådan en slags awardshow. Ellers skulle man blive ved med at give awards ud, hvis det giver mening. Så kan man også lave årets merch-leverandør, årets management og årets, du ved, sådan. Så lige pludselig har du 25 fucking kategorier. En fagjury kunne vurdere det. Nå, jamen, der er bare ikke sådan lidt. Altså igen, det handler om anerkendelse. Det handler ikke om, det gør jo ikke noget rigtigt. Altså, dem, der hyrer en til at lave redigeringsopgaver og så videre, de burde jo kunne sige, om man laver noget, der fortjener en prisagtig eller ej. Giver det mening? Men også upcoming Broliver, helt sikkert. Det vil ikke give mening, hvis han ikke vandt den. Det vil være højlyst day robbery. Årets YouTuber. Man kan nok ikke deny, at Søndergaard sidste år har været den, der har flækket mest. Rent visningsmæssigt og så videre. Prodigy vil også være et rigtig godt bud. De uploader bare ikke så tit. Det er selvfølgelig også større produktioner, så det kræver nok lidt mere, ikke? Men ja, det vil heller ikke være et dumt bud. Jeg tror, at Sønderen vil være en rigtig god contender til det her. Morten Mønster, Palukker Momme, Alexander Husum, Nicky Topgaard, Chas og Mika og Søndergaard. Årets Instagrammer. Jeg er ked af at sige det, men ja. Personen, der kommer... Altså, uden at vide, hvem det vinder, så kan du ikke undlade at så være et eller andet, der bare er sådan lidt... Jeg vil slet ikke lide nødvendigt til noget, men du ved sådan... Instagram er så fucking ligegyldigt overfladisk. Altså, helt åndssvagt. Hvis der er noget, der ødelægger folks forståelse i virkeligheden, så er det Instagram. Hvis der er en grund til, at folk de har dårligere selvværd, laver selvværd end nogensinde før,
at unge mennesker har dårlige psykiske og sådan noget der, så er det Instagrams skyld. Jeg læser alene. Et eller andet sted, når man tænker over det, forfærdelige medie. Jeg tror, man undervurderer penge i Instagram. Jamen, det er jo... Samlet set, ja, så tror jeg, der er mest influencer-arbejde på Instagram, men det er, fordi der er så mange, der bruger det. Og to, fordi der er så mange store creators, der på agtigt. Og dem, du følger, dem forholder du dig også til. Prøv lige, hvis jeg går ind og tjekker, hvor mange jeg har subbet til på YouTube. Jeg forholder mig ikke til alle, jeg har subbet til. Det gør du bare på en anden måde på Instagram. Så der betyder at følge en del mere, for eksempel. Årets TikTok. Hvad tænker vi der? Den er faktisk lidt blank på. Der er selvfølgelig dem, jeg kender og sådan noget. Jeg bruger ikke TikTok. Den var der vandt den sidste år egentlig. 100% mugtand. Jeg synes også, Broliver, den er heller ikke helt dum. Det er for mærkeligt, kunne man også godt sige. Også Twitch streamer. Det er nok, det bliver sønder. Undertegnet. Tæt, jeg har overhovedet ikke fortjent over streamer i år. Og jeg skal ærligt sige, jeg ved ikke, hvorfor jeg vandt den sidste år. Sønder. Videre. True. Hvis man bare sådan tæller på accomplishments og sådan unikke koncepter i år på Twitch, så er det jo sønder. Altså, hvis man bare kigger ren statistik og ren, mængden af fede og unikke ting, ikke? Håber udrymningsmarkedet så vil blive nomineret. Og så nomineret sidste år, det var en, ja. Og så er der årets content creator. Altså, du ved, her, hvis man ser samlet set, hvis man bare tæller alt sammen, så er det faktisk sønder der. No glazing allowed. Men det er fordi, hvis man kigger TikTok, Twitch og YouTube over alle parametre. Jeg tror, hvis man kunne måle det, så tror jeg næsten sønder, han er den content creator med mest watch time-agtig. Selvfølgelig, hvis man kigger på mængde af virale videoer fra Prodigy og Shazamika og så videre der og sådan noget der. De har visninger på sådan 500.000 visninger og sådan noget der. Så stor er, kan man sige, sønder jo ikke. Men tag med mængden af streams, der er blevet lavet, mange timer folk har set med der, og så videre, og så videre.